Det er meget vigtigt for os at skabe en sammenhæng mellem arbejdsliv og familieliv, især på sådan en kvindearbejdsplads her, hvor der er børn, der skal tages hensyn til. Og det har vi forsøgt at gøre ved at lave den såkaldte ønskeplan. Det er en plan, der er lavet ud fra hver enkelt medarbejders individuelle behov. Jeg har taget en samtale med hver medarbejder og fundet ud af, hvad de kunne tænke sig og hvad de har af behov. Og så har vi tilpasset planen efter det. Og det gør vi så på den måde, at de vagter, man gerne vil have solgt, dem sætter vi til salg på sådan en lille gul lap, og så byder kollegaerne ind på det. Så det går altid op, og man kan altid få fri, når man gerne vil. Og det er selvfølgelig takket være, at vi har sådan nogle fleksible medarbejdere, som er indstillet på, at vi skal hjælpes ad med det her. Jeg føler mig bestemt værdsat som medarbejder, at præcis jeg også er noget værd, at den indsats, jeg yder, bare jeg kommer og er veloplagt og glad, og det gør jeg, når at mine behov de også er opfyldt uden for arbejdspladsen. Jeg kan selv stå op med mine børn 6:30, og det er meget passende for små børn og skolebørn. Og jeg kan selv sørge for, at de får en god morgenmad derhjemme. Når min yngste datter på 1,5 år, hun er i dagpleje, så kan hun komme forholdsvis sent ud og sove til middag. Og det betyder så igen, at i den anden ende af dagen om aftenen, så kan vi have fornøjelse af en hel time længere. Det er selvfølgelig også, fordi vi har en ledelse, som giver os lov til at afprøve nogle ting. Vi kan se, at resultatet af det her, det er jo, at vi har nogle medarbejdere, som trives, og vi har et lavt sygefravær, 1,78 sidste år, og vi har overskud på vores budget. Jeg tror, vi løfter den her opgave i samlet flok, fordi vi har en fælles interesse for vores arbejde og for hinanden.